Tak til Albin for en god indsats. Det nummer, det er skrevet af, som lige spillede, det er skrevet af en, der hedder Kenny Dorheim, og det hedder Short Story. Nu har jeg fået æren af at præsentere Skånes bedste korpiger og drenge, Vidar, Eskild og Tova. Og de kommer også til at synge et nummer, der hedder Speed Low.
Tak til Tuva, Eskil og Vidar. Nu vil vi gerne... Nå, jeg præsenterer lige banen. Oliver Skovdu på klaver. Og så har vi Hilda på bas. Og Mathias på trommer. Og jeg hedder Oliver. Nu vil vi gerne slutte af med en ballade, der hedder Soul Train, som er en af mine yndlingsplader. Den kommer her. Thank you.
Hej och välkommen till ditt uppspel nummer 2 idag. Ja, jag har fått förnyelsen att skulle presentera min bra kompis Oliver Skådo. Och han presenterade också mig för 2 dagar sedan och säger väldigt många snälla ting, säger att jag var bättre än han till det meste. Vilket är sant. Så det är egentligen inte så mycket mer att säga. Han pratade om att vi har känt varandra i lång tid. Vi har gått på samma gymnasium. Ja, och där kom jag till. Han är ett år äldre än mig. Och jag startade i min klass och det var fint nog. Och jag fick 2 bra kompisar som hed Benjamin och Mads. Det är egentligen inte riktigt så viktigt för historien, men det heter de. Och de säger, hey, där är en over på den anden årgang som heter Oliver Skådo. Og han er bare en jævel til at spille piano, liksom. Altså, og han, altså, det var den gang, at Oliver, han åt 8 times til frokost, som vi andre åt cornflakes, ligesom. Altså, han var en jævel. Og jeg var sådan, hvorfor ved, kan han egentlig være? Fordi jeg tænkte, at jeg var the shit dengang. Og så havde vi en masterclass med Melissa Aldana på vores skole. Og der havde været nogen op og spille en blues. Og det var ikke gået jättebra for dem. Melissa Aldana havde ligesom ikke været så klart. Og så var det sådan, at der kom et næste band op og spille. Og jeg gik op, fordi jeg tænkte, jeg var the shit. Even om jeg bare kunne. Jeg kunne Blue Buzzer og Tenor Madness. Og så havde jeg, just dagen før, havde jeg lært Footprints. Men dum som jeg var, tænkte jeg, at det ikke var noget problem. Og Oliver, han gik også op til pianoet for at spille. Og så kaldte han, at vi skulle spille Footprints. Og det var jo en stor glæde for mig, fordi så kunne jeg rent faktisk spille. Og så kan jeg bare huske tydeligt, Oliver, der tog første solo, ligesom. Og jeg var sådan, okay, shit. Det her, det går ned, altså. Det gik helt amok, jo. Og jeg var bare sådan, wow, shit. Men det, der var endnu vildere, og som jeg tror fortfarande er den største fornøjelse for mig at spille med Oliver, det var, da jeg selv skulle spille solo. For Oliver, han er simpelthen den pianist, jeg elsker mest at spille med i forhold til komp. Han er så bra på at lysne på en. Og jeg spillede min solo, og det gik godt, og Melissa Aldana kunne godt lide mig. Det var alt sammen meget godt. Men nu skal det ikke handle om mig. Hun sagde over, at min intonation godt kunne blive lidt bedre. Men det har heller ikke noget med historien at gøre. Men det blev starten på et langt venskab, hvor det startede med, at jeg så mygge op til Oliver Skådo, og sidenhen, som han sagde, har du så vendt rundt. Men jeg fandt hurtigt ud af, at Oliver, han er en vældig, vældig snæl kille. Og en vældig kærlig kille, og der er så mye kærlig i ham, og jeg var sådan, hvad fanden er det, der er galt med den her pojk, altså. Altså, så mye snælhed og kærlig, altså, det var næsten for mye af det gav der. Og jeg var sådan, ej, for helvede, altså. Og efter vi havde været kompiser i typ 1,5 år, der kom jeg hjem til hans forældre. Oliver boede alene i København, men hans forældre bor i Jyllinge, hvilket er 1,5 time fra København, typ. Og jeg var inviteret til lysfest i midten af december, hvor man fejrede, at lyset kom tilbage. Og det er altså vel at mærke en fest, hvor man er utenhus, even om det er i december. Og jeg kommer bare der, og så bare møder jeg bare Jannik Due, the man, og bare, hvad så Isak, mand? Skal du ikke have en rød Bailey her? Jeg er i gang med at rulle mig en cigaret, og der står, du kan lave drinks derovre. Der var bare, alle dansede, even om de var 50 eller 15, altså der var bare fuld gang i den. Og man møder Christine Skov,
som er et af de snelleste mennesker, jeg har mødt på sådan, altså det er jo ikke fordi, jeg kender hende hjerte fra, men altså sådan i forhold til at møde hende, sådan ved første øjekast, så er hun virkelig en snel, og det vil jeg sige, der gik det op for mig, nå just det, det er derfor han er snel, ligesom hans forældre, dem var bare sådan helt, man på samme sæt som Oliver, hvor man bare mærker, at de bryder sig om en og tykker, at det er bra, at man er i deres selskab. Og det tykker jeg er en af Olivers helt store kvaliteter, ligesom. At han altid værdsætter en og lysner til en. Even om man som mig bare prøver fuldt mest af alt, så føler man sig værdsat. Og det er jo altid bra at blive værdsat. Jeg kunne godt også slage alt muligt om Olivers musikalske talenter, men det tykker jeg, at I selv må bestemme, fordi det får I mulighed for at høre nu. Tag godt imod Oliver Skov Due. Thank you.
Tak til Isa, tak til Eskil, tak til Vida, tak til Iva og tak til Stina. Nu vil jeg gerne byde Isidor på scenen og Kerto på scenen. Og tak til hele og tak til Mikkel. Det her var en... Jeg stiller mig herud. Det her var en låt, jeg har skrevet, som hedder Velkendte Aspekter. Og nu vil vi gerne spille en Beatles tune, der hedder Mother Nature's Son, som ligger på White Album. Bare lige kærto. Og det er Loma, der skal synge den her.
Yeah.
Tusind tak, det her. Tak til Lone. Tak til Kato. Og tak til Isidore. Nu vil jeg gerne spille den sidste låt for jer i dag, som hedder Regndråbe Præludie. Og der vil jeg gerne byde velkommen Mikkel, som den første. Er der er folk derude? Bare kom ind, kan I? Ja. Og så vil jeg gerne lige, inden vi spiller den sidste, sige tak til alle dem, der har haft ubespil den her uge her. Fantastisk, men der er heldigvis flere sceniske spil, og så er der også rock-ubespil i morgen. Men tusind tak for en masse utrolig fede koncerter. Woo! Og undskyld til læreren derude, hvis I ser med, og I er bange for, at jeres klaver går ud af stemning nu. Det håber jeg ikke, det er. Og hvis det er, så må I sgu ringe. Så må vi finde ud af noget.
Tak til Isak, tak til Kerstin, tak til Stina, tak til Eva, tak til Iva, tak til Isidor, tak til Tine, tak til Lova, tak til Ebba, tak til mig selv. Tak til Hilda, tak til Isabella, tak til Mikkel, tak til Alvin, tak til Agnes og tak til Eskild.